Mød TV2's Kirsten Giftekniv, Lene Beier, når hun mandag den 30. oktober gæster Aalborg Kongres og Kulturcenter. Mit foredrag, Alle søger kærlighed, handler i bund og grund om kærlighed. Det handler om at søge efter den eneste ene på TV. Og om mit job som Kirsten Giftekniv og det kæmpe store ansvar, der selvfølgelig følger med. Efter foredraget kan du som Klub Nord-medlem møde Lene Beier backstage. Læs mere om tilmelding på klubnord.dk.